klimakteriesind. Vi har tre gode kvarter foran os. Jeg vil ikke introducere de skønne kvinder, der sidder bag ved mig. Det får de selv lov til at gøre. Men vi har jo Sanne Gottlieb, som jo har været med til at skrive bogen og moderere samtalen, og det skal nok blive ganske fornøjeligt. Vi slutter cirka klokken 17:45, og så er der bogsignering, og der er bogsalg bagefter, og kom endelig op og sige hej til, til de skønne kvinder, og tak fordi de deler deres historie om et emne, som aldrig nogensinde bliver trættende at tale om. Fordi i guder, hvor er der mange vinkler på, på det her emne. Jeg vil ikke gøre andet nu end at byde jer rigtig hjertelig velkommen, og skal vi ikke give dem en hånd? Tak. Ja. Velkommen til, og tak fordi I er kommet. Det er mig, der er forfatteren til Klimakteriesild. Og det her, det er tre af de 12 ret skønne kvinder, som er bidragsyder til bogen og kommer med deres egen personlige fortælling om deres overgangsalder. Lyder det i orden, fordi det føles meget mærkeligt? Okay, det er i hvert fald lige at høre mig selv bagfra. Ja. Bogen. Jeg ved jo ikke, om I har købt den, eller overvejer at købe den, eller hvordan der ledes, men Klimakteriesild er en samtalebog med 12 offentligt kendte kvinder, som hver især fortæller om deres egen erfaring med overgangsalderen, deres tanker, overgangsalderen satte i gang, hvad det gjorde ved dem fysisk, hvad det måske også gjorde ved dem psykisk, fordi at overgangsalderen er så forskellig for alle kvinder, altså fra kvinde til kvinde. Men det er ikke kun sådan en normal samtalebog, fordi jeg har også en gynækolog med i bogen, som fortæller om hormoner, hvad de gør i vores krop, hormonforskrækkelse, hvad kvinder er bange for at spørge deres egen læge eller gynækolog om. Så har jeg en psykolog med, som fortæller om, hvordan at overgangsalderen ofte rammer, når vi er på et tidspunkt i livet, hvor der sker store ting i forvejen. Altså fordi den normale overgangsalder, den indtræffer sådan omkring 45 år plus minus. Og det er jo nogle gange sådan, at kvinder i den alder bliver skilt. Det kan være, at de har været gift i mange år, ægteskabet og sådan lidt. Eller børnene flytter hjemmefra, eller de bliver syge. Altså, der sker mange ting, og vi kvinder, nu taler jeg, nu ved jeg godt, jeg taler for alle, men mig selv og mange andre kvinder, jeg kender, kom i hvert fald i en fase af deres liv, hvor der blev gjort status. Og jeg synes, jeg genkender det billede som all over. I hvert fald, det jeg vil sige, det er, at psykologen i bogen kommer med nogle helt konkrete værktøjer til, hvad kan man gøre, hvis man har mistet lysten til sex. Hvad kan man gøre, hvis ægteskabet er lidt hvis man er bange for at blive gammel? Hvis man synes, at det her med at være i overgangsalderen betyder, at man er usynlig, og man bare skal lægge sig ned og dø? Nogle meget konkrete værktøjer til at imødekomme kriser forbundet med overgangsalderen. Så har jeg også en kønsforsker med, som fortæller om, hvordan overgangsalderen i litteraturen har været usynlig. Den første bog om overgangsalder, den kom i 1910, og det var en skandale, da den kom. Den hed Den farlige alder, og den beskrev kvinden som en kvinde, som var besat i de her år. Det var en galskab. Så det er lidt forskelligt. Jeg har også en læge med, der hedder Lotte Vass, som fortæller om sygeliggørelsen af kvinder i overgangsalder, fordi ofte så er det sådan, at hvis vi går til lægen og siger, jeg tror sgu lige, jeg har hedesur, eller jeg føler mig lidt mærkelig, eller jeg kan ikke sove, så bliver der udskrevet hormoner. Og det er jo ikke altid nødvendigt. Så bare fordi vi kommer i overgangsalderen, så er det altså ikke det samme som, at vi er syge. Det er jo noget fuldstændig naturligt, at alle kvinder skal igennem på et eller andet tidspunkt. Ja. Nu er det blevet tid til jer. Anna Thyssen. Yes. Hvordan var det nu, din titel den var? Du var rådgiver. Chef. Chefrådgiver. Jeg var kommunikationsrådgiver. Præcis. Dorte Kandy, chefredaktør på Femina, Karen Jagt, skuespillerinde og caster. Jeg tænker, at skulle vi egentlig ikke lige høre sådan meget konkret og hurtigt måske om jeres individuelle overgangsalder, fordi det er jo nogle meget forskellige forløb, vi har haft.
så vil man lyst til at starte. Det vil du, Dorte. Jamen, jeg kan godt starte. Og I siger, råber, hvis I ikke kan høre mig. Altså, jeg gik i overgangsalderen, inden jeg blev 40. Og, jeg stoppede med at have menstruation, så gik jeg til lægen, tog hun en blodprøve, så sagde hun, du er i overgangsalderen, vil du gerne have flere børn? Så sagde jeg nej. Nå, jamen, super. Så gik jeg hjem igen. Og så skete der ikke noget flere år før, at jeg så kom til gynekolog, jeg flyttede til en anden by. Og så sagde gynekologen, det var ikke særlig smart. Du skulle have haft nogle hormoner, når du er så. Bortset fra det, så glædede jeg mig bare over, at jeg ikke havde menstruation. Og så tænkte jeg ikke så meget over det andet, end jeg var meget bevidst om, at jeg talte heller ikke om det. Altså jeg vidste godt på en eller anden måde, at det var ikke sådan, altså det blev ikke forbundet med noget, der hverken var særlig kvindeligt eller naturligt at være så tidligt gået i overgangsalderen. Det har ændret fuldstændig holdning til, men det kan vi måske snakke om senere. Ja, det er vi tilbage til. Ja, og jeg opdagede, at jeg var på vej i overgangsalderen, fordi jeg i min familie har der været rigtig meget brystkræft. Jeg har to søstre, der har haft brystkræft, og en svigerinde, som jeg så ikke er i familie med, men det, jeg har i hvert fald været bekendt med det. Og da min mor skulle dø, der lovede jeg min mor, at jeg ville begynde at få undersøgt mine bryster grundigt og ordentligt. Så en uge efter min mor er død, der bugede jeg en tid til en mammografi, hvor de så fandt noget i mit ene bryst. Og det var i sig selv en fuldstændig absurd oplevelse, men så efterfølgende blev jeg så kaldt ind til det, der hedder mammacancerundersøgelser, fordi det ligger genetisk i vores familie. Og der fandt hun så ud af, at jeg var på vej i overgangsalderen, fordi de kunne simpelthen se, at mit hormonspark var på vej ned. Og så gik der nogle år, og da jeg var omkring de 54, så stoppede min menstruation simpelthen fra den ene dag til den anden. Og jeg har ikke haft menstruation siden. Det kan jeg forstå i sig selv også er usædvanligt, fordi det er meget forskelligt fra kvinde til kvinde. Der er nogen, der kan bløde i månedsvis eller i årevis. Og så for mit vedkommende, der var det bare slut. Jeg havde egentlig ikke sådan nogen særlig stor krise over det. Jeg synes, det var sådan lige præcis den del af det var en lettelse. Og jeg havde heller ikke den krise, der hedder, at nu kan jeg ikke få børn mere, for jeg havde fået de tre børn, jeg gerne ville have. Men jeg har oplevet andre kvinder, for hvem det var altså sådan en eksistentiel krise at opleve, at man var færdig med at kunne producere børn. Det har jeg egentlig sådan tænkt lidt over, om det var mig, der sådan har været lidt kynisk, eller hvad det egentlig er. Men det har jeg synes var fint. Og så har jeg så jo i de år siden, som er 8 år, haft utallige nedture om natten. Jeg har faktisk ikke været sådan sindssyg. Som, så kigger man på mig. Ja, det er fordi, du siger, at jeg har udgivet en bog i 10, hvor man taler om, at kvinder er sindssyge. Jeg synes faktisk ikke, jeg har haft de der urimeligheder. Der er jo ingen kvinder, der bliver sindssyge i overgangsalderen. Det er kun mænd, der synes det. Der er jo nogen, der har de der PMS-agtige. Ja, man kan jo blive sådan lidt, men man er jo ikke sindssyg. Lidt vred. men jeg vil sige, at hedeturene, har nok været det værste. Og så, ja, de tørre slimhinder. For det er ikke sjovt. Altså, og det skal man, det kan vi snakke om. Ja, det kommer vi tilbage til nemlig. Det skal man gøre noget ved, og det var jeg alt for lang tid over. Ja. Ja. Jamen, altså, jeg aner ikke en skid om, hvornår jeg gik i overgangsalder. Altså, jeg har seriøst ikke interesseret mig for det. Altså, og det synes jeg egentlig selv var lidt mærkeligt, for jeg kunne godt mærke, når jeg sad til en eller anden kvinde kom sammen, og nogen talte om overgangsalder, så tænkte jeg bare, jeg finder en anden orddame at tage med her, fordi det, altså, det har jo ravet mig en høstblomst, fordi det ikke havde noget med mig at gøre, så jeg var ikke i det. Eller, og nu er jeg jo 54, og når folk taler om og for børn for eksempel, så vender jeg mig også om og tænker. Så det er åbenbart, som jeg er. Det er noget overgangsalder, og jeg er bare rimelig uinteresseret i andre menneskers musik. Så derfor kom det jo som det. Jamen altså, jeg aner ikke, hvad fanden der ramte mig. Altså, det med, altså jeg kan ikke, jeg har aldrig siddet nu, der er Karin, jeg ved ikke, hvornår det der menstruation stoppede. Der var jeg sgu sådan, nå,
Altså, jeg har altid været rimelig hissig over, altså, jeg synes, at vi er spændt hårdt for. Altså, jeg er jo, altså, man bliver jo gravid, og man skal, altså, det er jo fint, og det er også, der føder børn og sådan noget, men jeg synes, at der er sådan noget fucking straf i det der menstruation. Altså, hvor mange penge har man ikke brugt? Altså, da jeg var helt ung, var jeg bare sådan, det skal staten betale. The fuck skal jeg? Jeg er mega ung og mega fattig. Jeg skal satan, at man ikke bruge penge på. Og at man har haft de der, brugte OB eller Tampax. Og jeg er seriøst en Tampax-bil. Jeg synes, OB er for klammer. Så. Altså, jeg har været sådan, det der, det er fucking træls. Og det er jo heller ikke, fordi man synes, det er super fedt at gå rundt der i, altså, og præmenstruel og er træls, og når man så har det, er man pisse uoplagt. Det er bare sådan, what? Men altså, gud væres det godt. Nå. Så derfor, da det menstruation stoppede, der tænkte jeg, det er sgu smart. Altså. Og jeg havde ikke noget dårligt med det. Det var bare sådan, jeg kan fint være, at der kom lidt ind imellem. I don't know. Nå, men jeg er altså nede i Berlin, og det er mega varmt, og det er juni, eller maj, eller sådan noget. Og der ramte, altså jeg ligger i den der seng på et eller andet gæsteværelse hos min bror, og min mand, kæreste, hvad fanden det er, og søn på 10, ja, nu er han er 16, så han har været 12 år eller sådan noget. Jamen altså, jeg begynder at svede, og jeg tænker, altså, nu skal I skride ud mit liv, og I skal, ja, min søn, altså, han har lukket en eller anden mærkelig madrasse, og han har krabbet op til os, og jeg var sådan, de skal væk fra mit liv, de skal, altså, min mand lægger sådan armen op på mig, og jeg bare sådan, jeg skal armen af ham, altså, jeg kan ikke, hvad fanden sker der? Og så tog jeg min telefon, fordi der var også varmt, altså, jeg blev nødt til at ligge ind ved vinduet, for der kom den der brise, jeg havde lyst til at løbe ud og hoppe ud af vinduet, og jeg havde dyne, og jamen, jeg var ved at dø, og jeg tænkte, det er fucking overgangsalder, det har ramt mig lige i nakken. Og så tog jeg bare den der telefon, og så googlede jeg, fra helvede, altså, der stod jo kun lort i historien, det var jo, du var nedsænkt der i et badekar, det gjorde jeg 2 timer hver dag i 10 år, jeg var bare sådan, mand. Og hvor lang tid var det? 10 år. 10 år for alle 10 år. Og jeg var 50. Det er 10 år. Jeg kan jo, altså, det, jeg var, det var trist. Altså, jeg var edderbank med, og vi kørte rundt, og vi kørte på cykel heldigvis, og jeg var bare sådan, hvis jeg ser et eller andet nazistisk monument, så smadrer jeg det. Altså, jeg var den sureste kælling i Berlin. Altså, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige om det. Det havde jo bare ramt mig. Og så fandt jeg ud af, hvad det var, og så begyndte jeg ligesom at arbejde lidt med det. Men altså, jeg har ikke følt mig ramt mentalt, altså sådan, jeg er blevet deprimeret, jeg er bare fucking, altså, den der overgangsalder er jo også bare pisse irriterende. Jeg har været sådan lidt, det er ikke rimeligt der. Altså, det er nogen, der stopper det, vi må stoppe det lort, ikke? Men så begyndte jeg jo at tale med andre om det. Når der rammer mig, så kan jeg jo ret godt. Så bliver jeg sgu da klogere. Altså, helt det. Men du har ikke taget hormoner. Du har ikke haft brug for hormoner. Du er først lige startet på dem. Og jeg har taget hormoner fra 3 år inden i min overgangsalder. Fordi ligesom Dorte, så var jeg nemlig også rigtig ung, da jeg gik i min. Jeg var 38 år. Og jeg vidste ikke, at det var overgangsalderen. Jeg begyndte at bløde flere gange om måneden. Jeg tænkte, at jeg har kræft. Det havde jeg så heldigvis ikke. Til gengæld så siger lægen, ligesom Dorte sagde, at du er bare i overgangsalderen, skal du have flere børn? Nej, jeg skal ikke have flere børn. Og så bliver jeg sendt hjem. Det var faktisk først 3 år senere, at jeg tilfældigvis var hos en anden gynekolog, fordi jeg et eller andet. Og jeg så siger, at jeg har det, så bliver det virkelig underligt. Jeg er ked af det hele tiden, og jeg er bare ikke mig selv. Og så siger hun, vi laver lige en blodprøve på dig. Vi tjekker det lige. Og så siger hun, okay, dine hormoner de er helt i bund. Skal vi ikke lige prøve? Og så giver der nogle hormoner, og så se, hvordan du får det. Og i øvrigt, så skulle du også have haft hormoner, når du var så ung. Fordi hvis du går i overgangsalderen, inden man er 40 år, så skal man have østrogen for at modvirke knogleskørhed. Fordi det er der virkelig stor risiko for at få senere. Nå, så jeg startede på mine hormoner, og de reddede mig fuldstændig. Altså, jeg elsker dem. Jeg elsker dem så højt. Jeg er sådan en, der kører alle slags hormoner. Jeg kører også testosteron. Og det gør jeg, fordi altså, i Danmark der udskriver man primært testosteron, hvis man har manglende sexlyst. Det er ikke mit problem, men jeg tænker bare, man ved også, at testosteron det gør, at man føler sig stærk. Det gør, at man er vital, at musklerne fungerer godt. Der er en masse gode ting ved testosteron. Men hvorfor skal man have det ud over det med sexlysten, der stikker det der? Jamen, man skal jo heller ikke have det. Altså, jeg tænker bare, at når der kommer et fald... Altså, min hjerne fungerer sådan.
hvis vi er friske og vitale, når der så kommer et fald i alle hormonerne, og vi begynder, eller nogen gør, at få gener af den ene eller anden art, så tænker jeg, at hvis man går ind og supplerer med de hormoner, der mangler, og man så ligesom kan mærke, at nu kommer der balance i tingene igen, at nu kommer der ikke det her forfald, så giver det i min verden fuldstændig mening, at det er det, vi skal gøre. Det, der er med hormoner, det skal vi også snakke om, det er, at der er en rimelig stor hormonforskrækkelse i Danmark, måske globalt. Og den er baseret på nogle studier fra starten af 2001-2000, som viste, at der var en forøget risiko for brystkræft, hvis man tog hormoner. Men det her studie, det var altså baseret på nogle forkerte data. Det viste sig, at de kvinder, som man havde undersøgt, det var alle sammen kvinder, som var over 60 år, og de havde ikke nogen livmor. Det vil sige, at den østrogen, som de havde fået, den havde ikke nogen indvirkning på dem. Nej, det er forkert det, jeg siger. De var ikke alle sammen over 60 år. Men de havde kun fået ren østrogen. Det var sådan, det var. Og når du har en livmor, så må du ikke få ren østrogen, fordi det giver cancer. Man fandt også ud af, at det stof, der hedder gestagen, som man skal have, når man får østrogen, fordi at hvis du kun får østrogenen ren, når du har livmor, så, og cellerne vokser, så skal det modvirkes af den her gestagen. Man fandt ud af, at det er gestagenen, der er synderen, som giver brystkræft. I hvert fald, de her studier, de var fuldstændig forkerte. Kilderne var forkerte. De blev også tolket forkert. Men faktum er, at ud af 100 kvinder, som ikke spiser hormoner, der vil 9 kvinder få brystkræft. Hvis kvinder spiser hormoner, så er det 10 kvinder. Men jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Karin. Hvorfor? Altså nu fortalte du jo, at der var cancer i din familie, derfor så ville du ikke spise pillerne. Men for lige at vende tilbage til dine tørre slimhinder. Da vi havde talt sammen, så fortalte jeg dig om nogle produkter, man kunne bruge, som faktisk bare virker lokalt. Fordi det er sådan, at hvis du har tørre slimhinder, så bliver, hvis det er et produkt med østrogen, så bliver det ikke optaget i resten af kroppen. Man kan også tage nogle stikpiller med mandelolie eller hyaluronsyre i. Men hvad var det så, der skete? Der skete jo simpelthen det, at du gjorde mig opmærksom på, at man kunne tage de her piller. Ja. Det har slet ikke været overhovedet en ting hos mig, at jeg skulle tage hormoner, fordi der har været alt det med brystkræft. Og jeg har jo kun hørt om de der undersøgelser, som du fortæller der. Ja. Så for mig ville det jo være at gå direkte ind i den forkerte boks og begynde at spise de her hormoner, ud fra det, jeg havde fået ud. Så jeg har aldrig overvejet, at jeg skulle tage hormoner. Jeg er heller ikke helt sikker på, at jeg er enig med dig i det, du siger, det er, at man skal holde det op, og man skal gøre. Og ja, det kan godt være, at jeg misforstår eller mishører, hvad du siger. Okay. Men fordi der er jo et forfald. Altså, vi er jo i et forfald. Vi bliver ældre, og tingene ændrer sig, og der er noget, der stopper. Og det synes jeg jo faktisk egentlig er, selvom det kan være ja, trist, og jeg synes faktisk, det nævner jeg også i bogen, jeg synes faktisk, det er de år, vi går igennem, især kvinder, fra vi er 45 til vi er 55 eller sådan noget, det er jo nådesløst, hvad der sker. Altså, det er jo nærmest fra dag til dag, at man opdager rynkerne, især når man ikke tager hormoner. Men for mig var det slet ikke nogen issue, at jeg skulle have de her hormoner, indtil at Sanne så gør mig opmærksom på, at dem kan jeg faktisk godt tage, uden at der sker noget. Så jeg får op til min læge lynhurtigt, og så jeg har de her meget, meget tørre slimhinder, som er ved at gøre mig og min mand i rigtig dårlig humør. Og hvor mange år havde det stået på? Jamen, det har været i et par år. Altså, jeg har så været i overgangsalderen i 8 år eller sådan noget, og så først inden for de sidste par år, at det sådan er begyndt at blive et problem. Men hvordan kan det være, at du ikke var gået til din læge noget tidligere med det her? Ja, fordi jeg har egentlig troet, det var noget, der sådan... Det ved jeg ikke. Nej. Altså, jeg har levet med det, og det tror jeg faktisk, der er rigtig mange piger, der gør, lever med det og er stille med det. Det er egentlig ikke, fordi jeg sådan følte, at det ville være noget, jeg ikke kunne sige til jer, fordi sådan en type pige er jeg ikke. Nej. Men det var egentlig bare slet ikke noget, jeg sådan tænkte på, at jeg skulle gøre, også fordi nu har jeg jo gjort det i mange
eller levet uden det i mange år. Så, men så kunne jeg bare mærke, da vi så snakkede om det, at nu kunne jeg ikke se, hvorfor jeg egentlig skulle gå og lide på den måde. Og nu går det godt. Jamen, jeg har været gået i 14 dage, ja, okay. Så det skal der er noget med, der går 6 uger eller sådan noget, man kan mærke den helt, men vi glæder os meget. Ja. Anna, du er jo pige fra landet, som du selv siger. Jamen, jeg skulle da lidt halv pinlig, altså jeg har jo ikke engang været med læge, altså overhovedet. Nej, men du har bare, altså du havde jo mange år, hvor du havde nedetur, og hvor du forbandede det. Men hvorfor gik du ikke op til din læge? Jamen, jeg skal da ærligt indrømme, at de der hormoner har der ikke været noget i jeg. Altså, jeg har sgu ikke siddet med noget forskning og tjekket om det var, altså, jeg havde en eller anden idé om hormoner, altså det var sådan noget, hvis man var virkelig, virkelig deprimeret og ked af det og sådan noget, og det synes jeg sgu ikke rigtig lige det problem, jeg havde. Og så, jamen, så er det også sådan noget skrøneagtigt. Men der Lotte der, hun tager hormoner, har du set det? Altså, det er jo, det bliver sådan dejhud. Dejhud alligevel. Der tror jeg lige, jeg springer over. Ikke? Altså, uden, jeg har ikke skid at have det i andet end, har du ikke set dem? Altså, der er der nogen, jeg har set, ikke har set i 10 år, så er det bare sådan en kæmpe røv. Altså, er det lidt her hormon? Ja, ja. Okay, og det skal vi måske også lige... ja. Østrogen, det er flere støtte. Jeg har ikke taget mig her. Men jeg siger ikke, at det er rigtigt, at jeg er ude i nu, at jeg nu, det er jo heller ikke sådan, men jeg har jo seriøst heller ikke følt behovet, og de der hedeture, synes jeg har været meget irriterende, men altså, det gik jo over, altså, jeg og det, jeg har lidt som, altså, det der er meget, har været rigtig træls i det, det er ligesom, når man, altså, da jeg fødte bare, altså, det er jo ikke sådan, jeg sidder nu tilbage og tænker, fuck, det gjorde ondt, altså, jeg kan da godt, altså, man glemmer det ligesom, når det er væk, altså, sådan en af jeg i hvert fald, ej, det går sgu da, og så er det heller ikke værre, men altså, det der selvfølgelig med, altså, jeg har for eksempel aldrig fået min søvn tilbage, den blev bare smadret. Ja, den blev smadret. Ja, fuldstændig, altså, jeg sover, ja, og jeg har seriøst brug for at sove. Ja. Og jeg sover af helvede til. Altså det er ikke sådan noget, jeg troede, men jeg er ligesom også sådan, når man sover af helvede til rigtigt, så er det jo sådan noget med, at man er meget rigt og bliver deprimeret og går og kigger ud af vinduet og tænker, hvad skal jeg med mit liv, og jeg kan ikke producere noget mere. Men sådan har jeg ikke haft, jeg kan bare seriøst ikke sove, og jeg er vågnet. Og, altså, og det er da pisse irriterende, men så kigger jeg på alle mulige, altså seriøst gamle mennesker. Det virker som om, de sover 20 minutter gang, og så skal de pisse og sådan noget. Så man er sådan, ja, ja, det går den vej. Altså, der er også ting, man ikke kan gøre noget ved. Men altså, nu sidder jeg her, altså hvis man kunne stoppe nogle af rynkerne med de der skide hormoner, jeg kan da hurtigt google en gynækolog og smutte derned nu. Jeg kan da godt se, at jeg måske kunne have gjort et eller andet. Jeg har simpelthen ikke tænkt over det, at det var noget at gøre noget ved. Altså man sagde tidligere, at østrogen, det var simpelthen en livselixir, at i 70'erne, der kunne man se på kvinder, som var ældre, hvem der havde fået østrogen, og hvem der ikke kunne, fordi det er med til at bevare kollagen i huden, spændstigheden, alle de der ting der. Men altså... Jeg kan ikke se min røv for bare at skrive det på noget ting. Men altså Dorte, du har jo heller ikke taget hormoner, og som du sagde til mig, ja, du kan selv få lov til at sige den sætning på klingende jysk med dit bindevæv. Ja, jamen det var da jeg var ved med bindevæv. Jeg tror, det du... Jamen det er fordi, jeg siger, jamen, du siger til mig, at du har jo ikke særlig mange rygge. Jeg siger, jamen, jeg har taget hormoner. Jamen det har jeg jo ikke. Så siger eller var det mig, der sagde det? Måske har du bare godt bindevæv. Det var det, jeg sagde. Det tror jeg, du har sagt. Ja, det har jeg. Det har jeg ikke tænkt om. Det var det, jeg sagde. Men jeg tror, altså det er jo ikke fordi, at jeg ikke tror på, at østrogen eller cremer kan virke. Men jeg kan bare kigge på min mor. Hun gik også tidligere i overgangsalderen, og der gik lang tid, før hun fik rødder. Så jeg er bare afledt vaccinet. Ja. Men for lige at vende tilbage til det, du sagde før, Karin, i forhold til, at det er jo naturligt, at vi bliver ældre. Ja, det er naturligt, at vi bliver ældre. Men hvis man har det dårligt, hvis man har hedeture, altså jeg kan da fortælle, at hvis jeg stopper med mine, jeg bruger sådan noget østrogen-gelé, hvis jeg stopper med det, så går der 4 dage, og så har jeg det bare ikke særlig godt. Altså, jeg bliver simpelthen så skidesur. Sindssyg. Lidt sindssyg. Altså, jeg bliver bare ked af det, jeg bliver vred, jeg bliver alle mulige ting, og jeg får hedeture. Og det er en, humøret, det er en ting, men altså, og hedeture, jeg ved ikke, hvor mange af jer, som har hedeture, men jeg synes i hvert fald, at hedeture er virkelig forfærdelige. Så hvis jeg kan holde dem for døren, så vil jeg gøre alt for, at de bliver væk. Så jeg elsker hormoner.
Men når det så er sagt, så vil jeg så sige, at gestagen, som er den dårlige, det tager jeg ikke. Fordi gestagen er syntetisk lavet. I stedet så bruger jeg progesteron, som jeg køber i udlandet. Men næste år, der kommer der faktisk et produkt til Danmark, som både indeholder østrogen, fordi den østrogen, man får, den er bioidentisk, men som også indeholder progesteron, som er det, vi selv producerer. Og det er et amerikansk produkt. Det kommer næste år, og det hedder Bijuva. Det er der, jeg, altså jeg vil ikke sige, at jeg står af, men nu er jeg jo ikke sådan en, der gider sidde og altså jeg får sgu sådan lidt flere rynker af og skulle lege selvudvikler og selvmedicinerende urkvinde, der skal sidde i noget og følge med i hele fucking verden, hvad der foregår. Altså det synes jeg simpelthen, altså det er en jungle, og allerede nu har du sagt mere, end jeg overhovedet kan forstå på det der. Jeg skal bare læse bogen, rigtig godt. Ja, okay, det har jeg så åbenbart kun læst nogle andre ting. Og det var det, jeg synes, der ramte mig i nakken, da jeg begyndte at google, af sådan noget selvud, altså alt fra at tage din barndom op til revision og sådan noget, ikke? Altså man kan godt blive sådan lidt... Ja, det er du ret i. Det bliver sådan en stor suppe af... Ja, og det er ikke de hormoner, det er nogle andre hormoner, ja. Og... Men, wow! Men det, der bare er vigtigt, det er, at kvinder, og det er faktisk også derfor skrevet, det er, at overgangsalderen er bare så forskellig fra kvinde til kvinde. Men jeg synes også, at vi skal tale lidt om det her med at eje vores overgangsalder. Altså det... Nu er ordet tabu blevet brugt meget af journalister i forbindelse med lanceringen af den her bog. Jeg ved ikke, om der virkelig er tabu i forhold til overgangsalderen, men jeg ved det. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt, at vi i tale sætter, at den er forskellig. Der er både den gode overgangsalder, og der er den lidt værre, eller nogle gange rigtig slem overgangsalder. Og det er bare vigtigt, at vi får den nuancerede fortælling. Men Dorte, hvorfor skal vi tale om overgangsalderen? Jamen, altså, min egen erfaring med det der med, at jeg gik i nogle år og bare altså, gled af på det, altså for eksempel på en arbejdsplads, ikke, hvor jeg sådan, jeg har også sådan lidt menstruationssmerter og sådan noget, så var jeg bare sådan, nå, altså, hvor i dag siger jeg, det er der heldigvis fri for. Altså, jeg ejede den i hvert fald ikke. Jeg følte på en eller anden måde, at hele den kultur, der var omkring at gå i overgangsalderen, det netop var lidt bare sådan et tab af værdi. Det kan man selvfølgelig sige, at det er bare inde i dit hoved, det må du da lige tage og blive voksen og komme over det. Men sådan følte det, og derfor holdt jeg det, jeg vil ikke sige holdt det hemmeligt, men jeg sagde det bare ikke sådan. Altså. Og nu arbejder jeg altså på en kvinderarbejdsplads, hvor der også er mange yngre kvinder. Og så gik det sådan løbende op for mig, at det er da fuldstændig idiotisk, at jeg går der og ligesom lader som ingenting. Altså selv hvis vi snakkede om overgangsalder, så havde det blevet også. Ja. Det kommer nok en dag. Altså, jeg løj ikke, men jeg gled bare af på det, og der tænkte jeg bare, jeg har på en eller anden måde altså sådan et søsteransvar. Altså, når nu en af mine kolleger på et tidspunkt går i overgangsalderen, når hun er 38, så tænker jeg, at jeg ville da gerne have hørt fra hinanden, at det gjorde jeg også. Og det gik så fint. Altså, der skete det ikke noget ved. Så på den måde synes jeg, at vi skal tale om det, og vi skal også, især i forhold til det, I lige har snakket om, der er netop med, at altså, skal man sidde og google hele verden og selv finde ud af det? Nej, det er jo det, det skal vi jo ikke. Vi skal jo både lytte til hinanden og vores sundhedssystem. Altså, min læge skulle da godt have sagt, at der er nogle muligheder. Ja. Altså, så det der fjollede af, at jeg nu skal gå rundt og tænke, fuck, hvor er nu knogleskødet, fordi jeg aldrig fik nogen hormoner. Ja, jeg endelig hørte om hormonerne. Der var det for sent, så sagde lægen, nu har du haft en pause, så hvis du får dem nu, så er der forøget risiko for, at du får kræft. Nå okay, det er da bare, altså, derfor skal vi snakke. Ja, og vi skal simpelthen eje det, vi skal vide, hvad vi skal spørge om. Vi skal vide, hvad for nogle muligheder der er, og så skal vi i hvert fald ikke, altså, det er slet ikke for at tale læger ned det her, men gynækologen i bogen kommer med grælde eksempler på kvinder, som har fået ren østrogen, selvom de har en livmor, bare fordi lægen ikke har vidst, at det måtte de ikke. Eller lægen vil ikke sende den videre i systemet til en gynækolog, fordi du må kun få hormoner i 5 år, selvom man godt må få hormoner i længere tid. Altså, vi skal simpelthen blive bedre til at insistere på, at det er vores krop, det handler om os, det handler ikke om lægen, og stille spørgsmål. Okay. Hvorfor skal vi snakke om overgangsalder? Det synes jeg bare, vi skal. Altså, jeg synes, det er enormt vigtigt, at man for det første får fjernet de her tabuer, så man kan
holde op med at være ked af det, eller flov over, at de ting sker. Og at man kan gå op til lægen og spørge om de spørgsmål, stille de spørgsmål, man gerne vil stille. Men jeg synes altså også godt, at vi kan snakke om det, fordi der kan godt være nogle rigtig positive ting. Men jeg har nemlig prøvet sådan noget. Jeg er sådan en menneske, der ofte prøver at gøre det til noget positivt på en eller anden måde. Så jeg skal prøve at se, om jeg ikke kan finde. Og jeg er nemlig også sådan en, som ligesom kommer hen over det på en eller anden måde. Jeg gider ikke at dyrke det dårlige i det, kan man sige. Det var en hedetur, den var anstrengende. Jeg skifter landet, og så lægger jeg mig til at sove igen. Og sådan er det. Jeg kan ikke bruge så mange kræfter på det, fordi jeg ved, at det er en naturlig del af min alderdom, eller aldring, eller hvad det er. Men jeg har nogle gange tænkt, at det er jo en sund overgang for en kvinde, fordi vi på en måde, i takt med vores krop, forstår, at vi bliver ældre. Hvor jeg nogle gange har tænkt, at det er sværere for mænd. Og det er måske derfor, at der er så mange mænd, der går i panik. Altså det er i hvert fald min opfattelse, at der er flere mænd, der går i panik, end kvinder gør. Fordi vi forstår, at det er sådan, tiden går, og vi bliver ældre, og der sker ting. Hvor mænd jo ikke har den samme overgang, som vi har. De skal bare pludselig erkende, at nu er de ved at blive gamle, uden at de egentlig har de der typiske processer i kroppen. Det kan være, at I får noget prostata, men udover det, så er der jo ikke de samme tegn på, at man er ved at blive gammel, og det er en helt naturlig ting. Og det har jeg nogle gange tænkt på, at det er jo i virkeligheden måske det, vi skal kigge lidt på, at det er en gave, som vi har fået, at sådan er det, og det skal vi vende os til. Og det er en proces, som tager det. Det kan også være, at det er noget sludder. Det er ikke noget sludder, men det mener. Anna, hvad siger du til alderdommen og det hele? Der går en vej. Altså, der er, ja, altså, alternativet er værre, hvis det kun er bare præcis. Så. Ja. Men jeg er da fuldstændig enig med Karen i, at vi skal kunne være gode til at søge hjælp og råd, og det der rent faktisk kan gøres, og så må vi selv jonglere eller finde ud af, hvad der passer lige til os, uden at være, og så skal vi ellers, altså netop, jeg er også nødt til at tage lidt mere positivt på nogle af de der er positive, altså lad være med at flippe helt ud over det og sige, altså livet er jo en stor problem, arena, hvor man jo ikke, hvis man sætter sig ned og virkelig tænker over de problemer, man har, så bliver det jo helt helvede til at vide. Man må jo bare løse dem, som de kommer, og dem, man ikke kan have nogen indflydelse på, må man jo bare køre forbi. Men der, hvor jeg synes, det bliver lidt, er blevet lidt værre måske, det er jo en kombination med, at vi er blevet mere aldersforskrækket. Samtidig med, at vi bliver ældre og ældre. Så det er jo sådan et skisma, synes jeg, især for kvinder, at vi bliver ældre og ældre, og, altså vi skal blive på arbejdsmarkedet, og vi skal dit og dat, men samtidig er der en angst, en frygt for, og se gammel ud og blive, altså både sådan udseendemæssigt, men heller ikke have værdi mere. Og der synes jeg måske nok, at hvis vi fik et mere normalt forhold til overgangsalder i samfundet generelt, som det var mere, altså at unge kvinder, også sådan en som mig, ikke bliver ved med at vende mig rundt og ikke vil høre om det, selvom jeg lige selv havde det problem, at det bliver mere ligesom vi gør med vores teenagepiger, mere end drenge, selvfølgelig fordi de får menstruationer og snakker med dem i god tid og bla bla bla, og der er forskellige måder. Så tænker jeg måske, at vi også kunne få det lidt mere, hvad skal man sige, normalt forhold til det, at blive ældre og håndtere det uden at blive så frygtelig ked af det. Og det der værditab, som jeg mener, at overgangsalderen kun er et symbol på. Det er jo ikke det, der gør os. Altså, du kan desværre ikke arbejde her, fordi du ikke kan få flere børn. Det tænker jeg, at arbejdsgiver er glad for, så der er jo ikke noget i det. Så det bliver sådan, at vi skal prøve at værdiansætte os selv på en anden måde, end ud fra de her rimelig gammeldags, lidt bopladsagtige, fordi jeg ikke kan med videreføre stammen, så er jeg ikke en skid værd. Jeg skal sætte mig under et træ og dø sammen med ham, den gamle der. Jeg tænker, at hvis vi kan gøre overgangsalderen til noget, som er, ikke at vi bliver fremstillet, os kvinder, som ofre, fordi det er vi jo ikke, det er jo naturligt, men at det bare bliver noget, hvor at man ikke,
Altså, I kender jo alle sammen sådan nogle åndssvage tegneserier, hvor der bliver gjort grin med en hysterisk kvinde, der er i overgangsalderen. Men er der måske bare kommer noget mere fokus på, jamen, der er nogen, der ikke har det godt, der er nogen, der har det rigtig godt. Det kan være rigtig forskelligt, og du ved ikke, hvordan du har det. Så derfor spørg lige din mor, hvordan gik det med hende, hvor gammel var hun. Snak med din datter, hvis du har en datter, så det bare bliver naturligt. Og så, ja, det her med at blive ældre. Det bliver vi, og overgangsalderen er altså bare en følgesvend her. Jeg tænker, jeg ved ikke, hvor lang tid vi har tilbage, men vi kunne måske... Hvad skal hvad? 24 minutter. Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Men det er jo også det med ikke at sygeliggøre det. Altså, det er jo ikke... Okay. Altså, det, vi, et kvarter, okay. Vi skal jo ikke... Altså, det er jo... Vi skal jo prøve netop at komme væk fra det, at man sygeliggør det. Ja, præcis. Sådan, så det bliver en naturlig ting, og noget, vi kan dele med hinanden og tale om. Ja. Altså... Ja. Ja, så altså for eksempel hormonbehandling og alt det der, at det ikke er en sygdomsbehandling. Nej, præcis. Det er en eller anden, altså det, jeg ved ikke, hvad man hedder det, når det ikke er sygdomsbehandling. Altså, symptombehandling. Ja, og det passer nogen og ikke så meget andre. Og så tænker jeg jo, altså vores system, altså at vi måske også kan vende os til at gå til en gynækolog, fordi altså jeg har også en læge, altså jeg har kun dårlig, altså nu har jeg endnu en dårlig læge, du kan ikke, altså jeg bor på Amager, du kan overhovedet ikke skifte læge, der er altså ikke noget sådan personligt med ham, men altså jeg siger intet til ham, altså han fatter intet. Så jeg, og ham jeg havde før fattet heller ikke noget, så jeg ved ikke, hvad fanden der sker med de der læger. Og nu, altså det kan jeg da, altså så må man gå til syn, altså være med at have den der autoritetstro, ja, på, at det lægen siger, er det rigtige, og måske og så finde en anden eller en gynækolog i stedet for det, bare... Var det en praktiserende læge, som du sidder og taler om, eller to praktiserende læger? Det er to bare, den anden døde, ja, ikke, at man døde, det håber jeg, ej, det håber jeg ikke. Han blev lige på pension, så fik jeg en ny, og de er ikke til, han er seriøst, altså for det første har han mega travlt. Og for det andet, så, det, altså, så er jeg også en type, jeg er ikke autoritetstro, men hvis ikke jeg er rigtig syg, så hvis ikke han siger, hvis ikke han tager mig meget alvorligt, så er jeg enig med ham i, at det er da lige meget. Altså det der positive, ja, lidt, ja, det bliver sådan en, der sparker ind i røren. Ja. Nå, ja, det er jo altid sidder nogen ude i venteværelset, der ser ud, som om de har det helt til. Jeg smutter bare igen. Jeg skulle kæmpe for, ja, at komme til en gynækolog, fordi, ja, det var helt almindeligt, det var den praktiserende læge. Ja. Og hvor jeg har sagt, jamen jeg skal ikke ligge her. Altså jeg skal op til min gynækolog, fordi det er ham, der skal lave den her undersøgelse. Og så fik jeg opfundet, eller jeg kom i tanke om, at de havde fundet sådan en syste på min ene æggestok for nogle år siden, så bare var det fuldstændig harmløs lille ting. Jeg sagde, at den ville jeg ikke gerne tjekke. Ja, det. Nå, okay, ja, så kunne jeg godt se, at jeg skulle op til gynækologen. Jeg var sådan, yes! Jeg har fundet sådan en sejr, fordi jeg kom derop. Ja, så, og det, altså, ja, det er sådan noget, det er jeg også overfor. Man skal kæmpe for det. Ja. Kæmpe, ja, man skal lave sit liv. Der var faktisk en, der havde hånden i vejret før. Ja. Jeg hedder Jorma. I tænkte på, at der var overfor en kvindelæge. Ja, jeg har overvejet at få hvad, en abe, der er en læge. Altså, ja, man kan ikke finde, man kan ikke få andre læger. Jeg har en personlig assistent, der sidder og hvor fæsen der er, hun sidder og ringer rundt for at finde læge. De siger bare, at vi tager ikke imod. Altså, det er jo sådan noget, du kan jo få en liste fra... Det er slet ikke tid til. Jo, jeg har det. Altså, nu er vi nået til København, K og Vesterbro og sådan noget, men altså, det er jo ikke fordi, man lige til... Jeg tager dit råd, og vi prøver Nordsjælland. Jeg kan for eksempel sige, at jeg er en mand. Ja, jeg ved det. Jeg har fået virkelig meget testosteron. Jeg siger, at jeg er en kvinde, fordi jeg tror ikke, at vi kunne forstå, at man skal være som en mand i det. Nej, nej. En kvinde gør med, ja, en kvindelæge. Men jeg har haft en kvindelæge, som jeg synes, for eksempel... Som også var nødvendig. Ja, det var i hvert fald... Jeg var måske så bare kvinde på en anden måde end hende. Ja. Altså, så jeg siger ikke, der er gode og dårlige læger, men jeg tænker bare, at det der med gynækolog er godt også. Ja, gynækolog er det, der skal ind i billedet. Ja, i stedet for. Ja. Jeg tænker, er der... Der var faktisk nogle andre. Hvis du lige vil stille spørgsmålet, så må du gerne. Men i stedet for, fordi der er flere, der gerne vil spørge. Ja, men jeg er 100% klogere. Ja. Lad os finde et andet spørgsmål. Ja, vi havde... Ja, det jeg vil gerne spørge, om der er nogen af jer, der har prøvet noget alternativ zoneterapi, myopati, et eller andet, som kan stimulere... Du har lidt. Du har lidt. Nej,
okay, for dig er det jo, er det jo mega alternativ på en eller anden måde. Det er meget alternativt for mig at træne. Ja. Jeg er jo gammel løbepige fra Aarhus 1900, som jeg holdt op med, da jeg var 22 år. Så jeg har jeg kunne simpelthen mærke, at træning altså hjalp mig helt vildt. Men det er også rigtig godt i forhold til knoglerne. Ja. Altså i det hele taget løbetræning er jo bare... Ja. Mega godt. For mig er det meget, og stadigvæk er det meget, jeg skal helst svede, altså ikke på det, altså jeg bør ikke løbe 100 km, jeg løber faktisk ikke mere, men jeg laver alt muligt, hvor jeg sådan virkelig føler mig, den der meditative tilstand, hvor jeg ikke tænker på mit arbejde eller noget, men bare er i det, det har betydet rigtig, rigtig meget for mig, og når jeg ikke gør det, hvad jeg ofte ikke gør, så kan jeg simpelthen mærke det. Ja, må jeg sige noget til det? Jeg løber også rigtig meget, og det har også helt klart noget at gøre med, at jeg har ville prøve at se, om jeg kunne gøre noget i forhold til det med knogleskødet. Men jeg var ude for, at jeg på et tidspunkt i løbet af hele det her blev ramt af virkelig store smerter i min led. Og, som også er et symptom for nogle kvinder i overgangsalderen. Vi kunne ikke rigtig finde ud af, om det var overgangsalderen, om det var noget kolesterolmedicin jeg tog, eller hvad det, om det var stress, eller hvad det var. Men der... jeg endte med, at jeg faktisk ikke kunne tage mit tøj på selv. Jeg, min mand skulle klemme mig på og sådan noget. Det er virkelig altså, helt vanvittigt i forhold til mig. Som, ja. Men der er der tager også selv tøj på. Altså. Ja, ja. Nå, nej, men altså det der med at have så ondt. Ja, ja, fordi jeg er sådan en, der bare gør tingene. Ikke? Nå, men jeg kunne ingenting. Og så endte jeg, var jeg igennem et hav af forskellige behandlinger. Også alt muligt alternativt. Men der endte jeg hos en osteopat, som kunne noget med nåle. Ikke kinesisk akupunktur, men den anden slags akupunktur, som jeg ikke ved, hvad hedder. Hvor han simpelthen fik mit binyrebarkhormon sat i gang igen. Og det var det, der var værd. Og det ved jeg ikke, om det er noget med overgangsalderen, men det er der jo nogen, der siger. Jo, det er det. Ja, og det har hjulpet 100%. Altså, jeg sagde, at jeg ikke havde gjort noget, men det har jeg faktisk, fordi da jeg startede på hormoner, der boede jeg i Singapore. Og der har de jo sådan, altså den kinesiske medicin er meget kombineret med den vestlige, så min gynekolog, som var en rigtig gynekolog, hun sagde, vil du have det normale hormon, eller vil du have noget bioidentisk? Og jeg havde aldrig hørt ordet bioidentisk, så jeg sagde, hvad er det? Om det er lavet af planter. Og så tænkte jeg, det lyder rigtig godt. Så jeg fik noget, der var lavet af planter. Jeg ved i hvert fald, at det var, noget af det var sojabaseret. Der var også nogle andre ting i. Og det virkede. Og jeg synes egentlig, at det virkede bedre på min krop, end det, som jeg tager nu. Men jeg har også prøvet, når jeg har forsøgt at holde pauser fra det normale hormon, jeg tager nu, så har jeg forsøgt mig med de der femoralle, eller hvad det hedder. Mm. Og det virker ikke på mig overhovedet. Jeg har taget noget alternativt. Nu kommer det postordre, fordi Johan Ørting reklamerede for det i et blad, jeg købte. Fucking Johan Ørting. Der tænkte jeg bare, hun sad i en blomstermark, med noget blomsterkrans, og nedture var det vildt lollad. Det var skide på, ja, og det var bare... Og... Hvad var det? Jamen, det ved jeg ikke. Det hedder sådan noget Velvita, og jeg gik bare ind i maten, så jeg ville gerne have noget. Jeg kunne ikke huske, hvad det er, det der Johan Ørting reklamerer for. Virkede det? Måske lidt. Placebo-effekten, altså jeg synes, jeg fik det lidt bedre. Men jeg var så pinlig over, at det var Jørgen Ørting. Jeg er noget imod Jørgen Ørting. Jørgen Ørting. Jørgen Ørting. Nej, men jeg er først nu kommet ud af det der skide postordre, fordi man hænger åbenbart på det, indtil man dør. Hold nu kæft. Det er sådan noget Jørgen Jørgen Jørgen. Nej, det er lavet af en eller anden. Men der er også nogen, der drikker det sådan noget rødt saft. Det er rødt kløver. Ja, og hold nu kæft. Det er jo også, altså det, noget, der er rigtig vigtigt, det er, at både det der... naturlige og det ikke naturlige, det er jo alt sammen østrogen, og det påvirker vores krop, så man skal ikke tro, at man er sundere, bare fordi man tager noget, der er plantebaseret. Det virker altså på samme måde i kroppen. Men husk, da jeg stod altså, inde i Matas og sagde helt stille, for der stod også nogle andre damer, altså, og hun sagde, undskyld, det, jeg havde kun, at det var Jørgen Ørting, der reklamerede det. Også rimelig sølle og hovedmad. Hun sagde, jeg ved ikke lige, hvad det er, og hvad er det for?
Og så kan jeg huske, at jeg skulle sige, at overgangsalderen, det kunne jeg ikke lige sige. Det er til min mor. Så hvad siger du? Og så må jeg skrige det der overgangsalderen. Og så var jeg inde i apoteket, og de vidste heller ikke, jeg kunne tænke, at apoteket og Jørgen Ørting har ikke med hinanden at gøre. Og det sidste er der jo en dame i en Matas, eller sådan noget, eller Helsemin, eller et eller andet, der har, yes, hun havde set den reklame, og hun vidste, hvad det var. Men jeg kan godt huske den der, altså også på badeværelset, altså det er sådan noget mærkeligt plastik noget, og det smagte helvede til. Og jeg gemte det helt vildt, og min mand har bare sådan, hvad fanden er det? Og jeg, altså det er da egentlig vildt nok, at jeg har alligevel været flov over det. Det, jamen, det husker det jeg først nu. Når du kommer ud, altså for 14 dage siden, der stod jeg på et apotek og kommer hen, og det er mit nummer, nummer 517, og så kigger jeg ind i øjnene på en ung, virkelig pæn mand på omkring 26 år. der er en telefonleder til mig. Så skal man sige sit personnummer, det er heller ikke fedt. Nå, 21 03 52 og kan jeg lige få årstallet igen? 57. Ja, stik mig noget rabat. Og så kommer jeg tilbage, så siger han, ja, og det er Karin Jagt. Ja, det er Karin Jagt. Og det er stikpiller mod tørre slimhænder. Ja, og man er bare sådan, hvor er det der postordre? Det er jo sådan lidt pis der. Det er jo derfor, vi skal snakke om det. Og selv om det er 26 år, ved det sker. Er der andre, der har spørgsmål, eller nogen, der tør komme oven på den her klipange her? Nogen, der sidder og brænder ind med noget, som lige vil spørge. Ja. Jeg tænker, det du fortalte, at du svører dig med. Ja, dittigelen hedder det. Det er også et alternativ. Det har jeg hørt om. Nå, nej, det er østrogenen. Den er, det er det, du får hos lægen. Men den er fuldstændig bioidentisk. Altså alle østrogener, vi får i dag, er bioidentiske. Det, der ikke så er bio... uanset om du sluger dig eller spørger. Nej, den rene østrogen kan man kun få som plaster eller gelé, fordi hvor smører du dig? Nej, jeg smører mig her og her. Nå, og fordi jeg tænkte før, ej, hold ej. Nå, jeg tænkte bare, ja, for det vil jeg ikke. Så jeg vil gøre mig lige svare dig, Morty. Fordi hvis jeg tog det som en pille, så ville der være gestagen i. Okay. Og det vil jeg ikke spise. Jeg nægter det. Jeg vil kun have progesteronen. Så køber det faktisk i Italien, og det er en, man kan både tage den oral eller som en vaginal stikpille. Jeg tror også, man kan købe det, man må kunne købe det på nettet. Hmm. Det hedder Prometrium. Og det tager du sammen med din hormon? Ja, altså gør jeg det, jeg spiser, eller jeg tager østrogen hver eneste dag året rundt. Cirka 14 dage inden i min ikke rigtige cyklus, der starter jeg på det her progesteron, tager det i 14 dage, stopper. Så kommer der en blødning, fordi så bliver slimhinden afstødt. Og det tænker jeg, det er sundt at gøre, når jeg tager østrogen. Altså så er du ligesom tilbage i menstruation? Ja, jeg er totalt young. Men jeg kan også styre det selv, fordi... og nu skal man tage til at være ærlig, jeg skal på ferie, og så skal jeg... Nu skal jeg nok være ærlig. Nu er jeg ærlig, ikke? Ja. Før er løg. Jeg løg altid. Nej, det er sådan en sætning her i sidste opning. Vi er så spændt på, hvad der kommer. Nej, det er bare... Jeg får 2-3 menstruationer om året, for jeg gider det jo ikke. Okay. Men til gengæld så bliver jeg scannet 2 gange om året. Og det skal man altså, og det skal I også gøre. 2 gange om året, fordi jeg skal tjekke. Scannet af hvem? Af din gynækolog, som du skal have, selvfølgelig. Det er vigtigt. Meget, meget vigtigt i den her alder. For skal jeg den slimhinde der? Nej, jeg skal ikke. Der var en, der lige også havde noget for ja, det år, så vi tager det sidste spørgsmål. Ja, jeg tænker, at jeg kigger på min mor, og min mor mener, at det der overgangsalder er noget, der sker mellem ørerne, og det kommer ikke i vores familie. Og skal du have bogen? Så det er rigtig meget op ad bakke, ikke? Det må man sige. Så jeg sidder meget og lytter, og tænker, at det kommer jo også til mig. Symptomer, I snakker om at have de her symptomer til fælles, eller symptomer hedder det. Tegn på det, der sker. Ja. Det er nedtur, og så er det noget med nogle slimhinder. Søvnløshed. Søvn. Andet, I sådan kan nævne, I har til. Jeg har ikke meget spændt. Jeg har ikke noget fri for alt. Ingen meget, meget spændt. Der er ingen der. Og jeg vil melde mig på det der med leden. Altså, jeg har været med svingninger, men leden også, det vil jeg altså sige. Det var også rart at høre dig sige det også.
selv mig, som er så meget fysisk, jeg går mellem 15.000 og 25.000 skridt om dagen herinde. Jeg har nogle gange så ondt i min led om morgenen, at jeg kan ikke komme ud af sengen. Men når jeg så ligesom kommer i gang, og jeg ligesom får taget nogle af de der piller, så kommer der lidt på. Ja, altså man er, og det er man bare nødt til. Jeg har prøvet med alt muligt andet, og jeg er også meget fysisk aktiv. Som boghandler, trust me, der flytter man næsten et ton om dagen faktisk. Så vi er altså virkelig i gang her, ikke? Men det er bare ikke nok. Altså, jeg kan ikke klare mig med at tage løbeture og gøre det. Jeg er simpelthen nødt til at søge til medicinen, og det hjælper. Ligesom med hormonerne, vi har haft en snak om nu her. Vi er bare nødt til at sige, at der er nogle af de der armestuehistorier, der kører rundt. Vi må mane dem i jorden, fordi det gør bare, at vi får alt andet lige et lidt lettere liv, og vi kan komme lidt mere ud over rampen. Altså, det er ikke så giftigt endda. Er du her i den her boghandlerbutik? Ja, jeg er salgsleder her. Ja. Så kan man lave et sted, hvor du rådgiver hver dag med den kontor, og receptblokken er klar. Men altså, det er virkelig, jeg kan kun sige, at jeg har også en mor, der bare var sådan meget hippie-agtig. Skal Danmark ikke spise nogle hormoner? Det skal bare holde dig langt fra det og sådan noget. Og jeg har gået den helt anden vej, altså, og det har virkelig hjulpet mig utrolig meget. Og jeg synes kun, det har gjort mit liv lettere og mere. Men der er jo også så mange andre ting, hvor vi fuldstændig anerkender at tage noget pille, medicin, så tænker jeg, det er som om, det hægter sig dels på de der dårlige, og så måske også hele samfundets den der med, at det er naturligt. Og, ja, vi skal altså også have føde uden smerte, og vi skal kunne amme i 50 år og sådan noget. Ja, og det er faktisk rigtig godt inde på det. Det der med, at vi kvinder skal huske at værdisætte os. Altså, der sker sgu ikke en nedskrivning af værdien, fordi vi runder de plus 45. Det er bare nødt til at sige, eller hvad det nu er, vi rammer, når vi rammer den her alder. Vi bliver faktisk mere værd. Så ja, ganske rigtigt. Som arbejdsgiver kan jeg kun sige, at det er dejligt med nogle kvinder, der er lidt oppe i årene, fordi der er ligesom ikke de samme udfordringer. Som og den fortælling kommer nogle af de andre kvinder jo også ud, for det er jo ikke kun. Det er jo også fedt. Sidste spørgsmål. Jeg synes jo, det er rystende at høre, at den etablerede lægevalg i Danmark ikke er ordentligt klædt på til den viden. Altså, at man ikke går hen til nogen, som burde være fagpersonale og rådgivet. Der burde jo også være et opråb til den del af det. Lige præcis, og det er derfor, jeg tænker, hvis vi kollektivt kan lave en anden revolution, hvor vi tager ejerskab over den her overgangsalder, jamen så tvinger vi jo vores egen læge, eller når vi møder sundhedssystemet, til at i hvert fald tage os alvorligt. Men jeg tror stadigvæk, altså i disse tider, nu skal jeg ikke blive for politisk, der står kvinders overgangsalder ikke øverst på lægernes. Og siger, jeg tror, der er andre mennesker, der kommer før. I'm sorry. Så jeg tror, vi bliver nødt til at tage det i egen, og så fyre den læge, eller finde en anden. Det kan jo blive en fuldstændig almindelig, fast ting, man taler om, når man kommer til lægen, når man nærmer sig de der 45 år. Det er jo bare og det er jo også noget med, som Sanne så fint sagde, at I talesætte det selv. Sige det til vores døtre, spred ordet. Det er faktisk ikke så galt endda, og man kan gøre noget ved det. Selvom man ikke kunne sige, at komme til det spørgsmål, men jeg kan sige en ting. Jo. Den kan jeg kunne lovere mig selv. Og fik hormoner. Der handlede om, at jeg kunne ikke huske. Og jeg synes bare, det er rigtig vigtigt, for jeg har haft flere veninder, der troede, at de var ved at falde tegn. Det er rigtigt. Og jeg sagde til dem, men du er da bare, hvor kan du sætte vores tude og glæde? Og det siger vi, at vi kan vinde ved os. Det er det faktisk også. Jeg kunne gå ind til møde, og så kunne jeg ikke huske, hvad vi havde talt om, når jeg kom ud fra møde. Og det er faktisk det, jeg synes jo, der er det mega fede ved den her bog. Altså, det er 12 meget forskellige kvinder med vidt forskellige historier. Og den kommer omkring det hele, så det og med det farveelementet knyttet godt til, så synes jeg simpelthen, det har været en lise at læse den. Altså, den er nem at forstå, den er god at gå til, og man kan spejle sig i de forskellige kvinder, også i forhold til, hvor man er, lige i forhold til en selv, men også hvilken type man er. Det er en vidunderlig bog. Så jeg tænker, at jeg vil runde af her. Det var noget, vi kunne blive ved med i timevis det her. Kom op bagefter, sige hej til dem. Sig tak, fordi de har været med til at medvirke til den her bog. Det er en af de helt markante bøger, som er på markedet lige nu omkring det her. Vildt, vildt godt skrevet. I øvrigt er også meget lækker at have liggende. Spred ordet. Snak med jeres døtre. Snak med jeres veninder. Og skal vi ikke lige give dem en hånd, og så tak.